Hvor er vi glade for at se jer. Som Claus siger, I ikke sidder hjemme og ser håndbold. I ved, hvad der står? Ja. Det kører godt indtil videre. Nå, men prøv at høre, vi er rundt og åbne vores film her i disse dage. Og vi har fået et spørgsmål. De her klassefesten, drenge. Hvad nu hvis de... Og så sad vi og grinede i 2-3 timer og kastede idéer frem og tilbage. Og vi fik op rigtig mange sjove idéer selv. Blandt andet så opfandt vi et glory hole. Som, hvis nogen har set forfilmen til det. Et glory hole, som min karakter Andreas synes er spændende. Jeg tænker, at det er en kalde trapt, og ikke noget, der skal komme noget ud af, men det skulle der så. Og jeg vil bare lige fortælle lidt om, da vi lavede den scene, så startede jeg ud med at gå op til det her hul, og så egentlig bare lave det selv, hvor jeg ligesom bare stod, hallo, men kameraet var ligesom, altså han filmede det fra siden af, og så var jeg sådan lidt, jamen, undskyld, Rasmus, kan du ikke se, der ikke kommer noget ud? Jo, det kan jeg. Så jeg blev nødt til at bede en rekvisitør om at gå ud og finde en dildo. Og han spurgte, om jeg havde nogle præferencer. Det havde jeg ikke. Jeg ville gerne overraskes. Og så sagde jeg til ham, når jeg siger hallo anden gang, så kan du bare lige stikke den igennem, bare så det ser ud som noget. Og det skal jeg jo ikke med lov for min bror. Altså, når jeg siger hallo anden gang, så møjer han den igennem, så den rører ind forbi drøbelen ned til mavesækken, tager en lille smule chili con carne med op. Altså, så langt ned kom den. Så det, I ser, hvor øjnene lige popper ud et øjeblik, og tårerne, det er fuldstændig ægte. Anyway, da vi havde siddet der med forfatterne, så sendte vi dem hjem, og de gik i gang med at skrive, og kom tilbage med et manuskript, som vi synes var virkelig sjovt, spændende, rørende og dybt alvorligt. Den her gang så bygger det på noget alvorligt, på rejsningsproblemer, som er en alvorlig ting, og både Nikolaj og Troels har... Spændt på at høre, hvordan du skal. Ja. Vi har alle tre plus vores forfatter og producer. Vi har en rigtig, rigtig god ven, som desværre havde fået prostatakræft. Heldigvis er han blevet helbredt. Men den måde, han valgte at angribe det på, altså når han fortalte om det, det var simpelthen så sjovt. I manuskriptet, at jeg skulle da i hvert fald have bukser på halvdelen af optagelsen. Så jeg vil sige, at jeg har taget en for holdet. Det har jeg, og jeg blev da også prikket af producenten, som på et tidspunkt siger til mig, vi kommer til at vise et lille bitte, altså 12 frames, et lille kort øjeblik af Niels' tissemand. Og bare roligt, det behøver ikke at være din tissemand, vi finder en stunt-tissemand. Og det synes jeg er vigtigt for jer, for mig at sige til jer, at det er rent og skær stunt. Og han siger ovenikøbet, og han er jo sød, og han siger, du kan få indflydelse på, hvordan den skal se ud. Så jeg har castet den her tissemand. Jeg har simpelthen fået lov at sidde og bladre i en masse billeder, scrollet og... Prøv at forestille jer, hvordan det var for Troels så meget at komme ind og se Nikolaj bare bladre igennem det ene digt efter det andet. Stor, for lille, for lækker, for... Ja, det ene skal passe til det andet, var jeg blevet enig med mig selv om, ikke? Og jeg ved jo selv, at vi er kloge og meget fantasifulde mennesker, så har I alligevel ikke evnen til at kan se jer fri for, at det I ser op på skærmen, det tror I jo er min dealer. Det er stunt! Nu er det sagt. Nu kommer jeg til at sige noget, der skubber jeg sygt meget. Den er klippet ud. Det var simpelthen ikke nødvendigt. Det blev jo ikke sjovere af, at den var med. Men jeg kan berolige med, at der er nogle sørgelige rester tilbage. Det er der, og det er stunt. Der er også en bar røv, og det foregik faktisk på fuldstændig samme måde. Det behøver ikke at blive din røv. Vi finder nogen, der vil stille bagenden til rådighed, og jeg fik lov til at kigge i nogle billeder igen. Og der havde jeg sagt til dem, lad være med, kom indenfor. Sæt jer. Sagde du det? Jeg sagde ikke det. Nej, vi skal have lov at sidde der. Nej, jeg sagde til dem, vi er i gang med at snakke om røve. Og du sagde, kom indenfor. Ja. Ja.
kan godt forstå, I ser forvirret ud. Ja, I er rystet. Det her er jo en alvorlig film, faktisk, skal vi jo huske på. Nej, det jeg så sidder, jeg siger så til dem, når I nu sender mig de billeder, så lad være med at sende mig en masse billeder af en gammel træt røv. Det gider jeg ikke. Det skal være noget med noget, og der ved jeg, at I her i Haderslev ved, hvad jeg taler om. Der må godt være noget muskulatur bagved. Jeg må så indrømme, at da jeg sidder og ser de billeder, det er fine sager, så beslutter jeg mig faktisk for, at jeg laver mine egne stunts. Så jeg har selv lagt røv til, det er egen avl. Ja. Den Det er en gammel træt røv. Det er en gammel træt røv. Nå, men det er fordi, det er klæder historien. Nå, nu vil jeg ikke trække jer mere med den